to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en erhvervsmand her fra Djursland. Og hans navn det er Ole Vendelbo. Grunden til at få besøg af ham, det er fordi, at han har været ude at rejse. Han har været ude at rejse med et rejseselskab, der lige pludselig ikke vil betale deres regninger. Detour er navnet på rejseselskabet. Og Ole, velkommen til. Tak skal du have. Og hvad stiller man op, når man sådan sidder på feriehotellet og lige pludselig finder ud af, at hoteller har altså ikke, hoteller har ikke modtaget penge fra rejseselskabet? Ikke? Nej, men det er jo sådan, at jeg har jo rejst med selskabet før, og det har altid fungeret, fordi jeg plejer ikke at rejse med nogen, som jeg har en mistillid til. Men det, der sker, det er jo, at vi tager en tur til Tyrkiet, hele familien, børn og børnebørn, og vi gør det, at vi starter vores ferie. Det er et fremragende hotel. Vejret det er fremragende. I det hele taget, så har vi en rigtig god ferie. Så hører vi lige pludselig, at selskabet ikke betaler hotellet. Og der kommer man selv ind under døren, og at vi skal henvende os ned i receptionen. Og vi havde godt hørt lidt om det også med andre. Der var nogle problemer der, så jeg tænkte ved mig selv, nå ja, lad os tage den derfra. Så jeg kontakter de andre i selskabet for at høre, hvordan deres stilling er. Og hvor lang tid har du været på ferie på det tidspunkt? Bare 3 dage. 3 dage. Det er onsdagen. Ja. Vi kommer derned søndag, og det er så her onsdagen. Så der er jo 4 dage tilbage. Og vi diskuterer så frem og tilbage, og nogle er jo helt oprørte, og andre de siger, nå, jamen lad os se, hvad der sker. Og så siger jeg så, jamen skal jeg prøve at se, om jeg kan finde ud af noget sammen med de forskellige direktører, der er nede, der er forskellige niveauer. Og det synes de var en god idé. Så det ender med, at jeg kommer ind til ejeren og direktøren, og taler med ham og fortæller situationen. Og hans argument er, at ligesom hvis du tager på et hotel i Danmark, så betaler du først, når du afrejser. Og det er jo en naturlig ting. Og de har fået besked på, at Detour har meddelt, at de er blevet solgt, og derfor så ikke betaler regningen. Og jeg taler så med ham, så siger jeg, jamen problemet her ligger i, at Detour er måske blevet solgt. Der er ikke nogen deciderede detaljer om det, ingen har hørt noget om det, men de er ikke gået konkurs. Og det er kun i tilfælde af konkurs, at vi som rejsende kan få dækket vores tab i udlandet. Og det ser jeg nu lidt tvivlende ud på, så siger jeg, jamen jeg kender systemet i Danmark, fordi jeg selv har haft et finansieringsselskab, som jeg så har afhentet, og derfor kender jeg meget til alle de der juridiske spidsfindigheder. Så vi må se, om vi kan finde ud af det her, og jeg går så ud og snakker med de andre, og der er ligesom en delt. Nogen vil slet ikke betale, for de har betalt en gang. Og så er der så nogle af de andre, der siger, jamen situationen er sådan, at hotellet har altså ikke fået deres penge, så er de deres gode ret til at kræve dem også for de også, der bor der. Og så siger jeg så til dem, kan vi prøve at finde ud af et eller andet. Jeg bliver så inviteret derind, og vi sidder og snakker frem og tilbage, og så siger han, jamen vi skal nok finde en god pris til jer, men jeg skal have nogle penge, for jeg betaler både for lys og personale, de er jo 110 mand ansat. Jamen ved du hvad, det kan jeg godt se en vis rimelighed i, så kan vi prøve at finde en eller anden pris, og det siger han så. Og altså her taler vi om kun det hotel, I bor på, som ja. Jeg formoder, at lyder til at være et stort hotel. Ja. Så det er på vegne af dem, der bor på hotellet. Ja. Men jeg går ud fra, at Detour også har rejsende på andre hoteller dernede. Ja, det er jo det der, hvad skal man så finde den, ja. Og det, som du fortæller her, det er, at hotellerne dernede er vant til, at rejseselskaberne først betaler, når folk de rejser ud. Ja. Så de er ikke vant til, at de betaler forud, inden de rejsende kommer. Nej. Det er jo en speciel, det er jo for rejseselskaberne en dejlig ting, for så har de jo penge lidt længere tid, hvis de kan bruge dem andre steder, så at sige. Jo, det er jo kreativ bogføring, ja. Hvis man også skal bruge det på den måde. Men der var nogle af hotellerne dernede, der krævede deres betaling, før gæsterne kom. Og de har selvfølgelig ikke mærket noget til det. Nej. Men det jeg vil fortælle lige om det her hotel, det er, at ved at det gik den vej ind omkring, så lader det til, at vi er nok dem, der har fået den allerbedste behandling.
fordi vi fik så en regning hver, der svarer til ca. 1.500 kroner per deltager, og det er for mit vedkommende lige knap 12.000 kroner. Og det er de penge, du ønsker D-tur betaler? Jeg har betalt dem en gang. Ja. Ja, så du ønsker ikke det beløb, du har betalt D-tur, de har sikkert også tjent på det, men du ønsker det beløb, som du har betalt på rejsen? Det er det eneste, vi har krav på. Ja, det er det. Sådan er det. Så det er det, som I nu går efter, og det skal vi selvfølgelig komme tilbage til dem, for vi skal snakke om det her store sagsanlæg, der er på vej mod D-tur. Men det kommer lidt senere her i programmet. Så du får forhandlet en aftale på plads med direktøren. Ja. Og hvad med de andre gæster? Indser de, at okay, der er nok ikke nogen vej udenom, vi må bide det sure æble og betale for vores rejse en gang til? Ja, det gjorde størsteparten, men der var også nogen, de tog simpelthen deres kuffert og rejste. Men så tænkte de jo ikke lige over, når de så kom hen til det næste hotel, så kom de ikke til at betale den favorable pris, som for eksempel D-tur havde forhandlet sig frem til. Så måtte de jo betale en normal dagspris. Og jeg har et eksempel på en, hvor de var blevet præsenteret for en regning for 40.000. Og det ville de overhovedet ikke betale. Nu er det jo ikke en enkelt person, det er jo en gruppe, ikke? Så de valgte at sige farvel og tak, men det var sådan, at døren var låst, så de skulle ind og have deres pas og alt muligt andet, og det fik de ikke, før de havde betalt 15.000. Så de måtte betale 15.000 for at få deres egen del, og så blev de eskorteret til lufthavnen. Og værsgo, så kan I stå derinde til I kan flyve hjem. Så de var nødt til at finde et andet hotel. Og deres krav med alt det bøvl, de har haft ved siden af det 25.000, så har de nu forhandlet sig til på det hotel, så har de nok kunnet få det hele klart. Måske billigere, ikke? Men det er sådan en detalje. Men det viser bare, at der var meget forskel på, hvordan selve sagen blev angrebet. Men det er vel også et spørgsmål om, at man som rejsende forventer, at rejseselskabet i det her tilfælde D-tur har betalt for ens hotelværelse forud, når nu man har betalt for flere måneder siden selv. Ja. Så naturligvis. Så vil det jo være natur. Og så er det jo klart, så bliver man måske i situationen temmelig sur. Og på hotellet også og tænker, jamen det vil jo også være deres ansvar at sørge for, at pengene bliver betalt, før vi kommer herned. Altså, det kan jo være den vej, som folk har tænkt. Jamen, men de bliver nødt til at se det fra hotellets side af jo. Jamen altså, vi var jo til det møde der var jo meget oprørt stemning. Og da det ligesom havde lagt slæg, så rejste jeg mig op og sagde, nu skal I høre her, situationen er den, at vi har alle sammen betalt til D-tur. De har ikke betalt til det selskab i Tyrkiet, der er gået konkurs, og ikke har betalt hotellerne. Så der er 2 selskaber indover? Jamen, der er flere. Det må jeg lige høre nærmere om. Ja, fordi det er sådan, at for eksempel i Tyrkiet, eller mange andre af de stater der har man jo en agent, der sørger for, at tingene de kører, og det er primært dem, der også er gået konkurs. De andre har jo ikke gået konkurs, de er bare ikke betalt. Og det, der sker det er lige det, jeg vil pointere her, det er, at der står D-tur i Danmark, APS, så er der en agent i Tyrkiet, som er gået konkurs, og så står hotellerne der, uden at kan få deres penge. Og så er det, jeg siger, jamen, de kan komme med alle de papirer og alle de ting, de er fuldstændig ret i. Problemet er bare det, at nu befinder vi os i Tyrkiet. Og Tyrkiet, det er altså ikke lige i Aarhus. Det er heller ikke lige i Hamburg. Det er heller ikke i Europa. Vi er helt uden for Europa, der gælder helt andre regler. Og det skal vi bare tage stilling til. Sådan er det. Og de der agenter, der kan man sige, det er jo også utroligt, at de ikke har bedt om penge up front, før de gæsterne kommer. Det er jo lidt af en ømfindelig situation, de risikerer at sidde i, hvis ikke de får deres penge. Netop det der med, at de går konkurs, og det har været, altså hvis jeg kigger på tyrkernes øjne, så har det været en katastrofe for de stakkels mennesker i Tyrkiet, der ender ud i at gå konkurs. Og dernede er der altså sandsynligvis hårdere at gå konkurs, end der er i Europa, ikke? Jeg hørte dernede, og ja, det er selvfølgelig ikke noget, jeg kan dokumentere, men jeg hørte, og det skulle være fra pålidelig kilde, at det har sendt så store rystelser igennem Tyrkiet, at det selskab gik konkurs, for de sendte jo tusindvis af mennesker dernede hver uge, så det kom op på regeringsplan i Ankara. Så det har også rystet Tyrkiet inden for rejsebranchen. Og nu D-tur, er det kun danske kunder, de sender afsted, eller har de også haft skandinaviske kunder? Det er sådan, at D-tur Danmark, altså APS, er en del af D-tur, som er fra Sverige. Og det er derfor, at man skal henvende sig der, når Rejsegarantifonden den kommer. Så det er et svensk selskab? Ja. Men det er jo det, at jeg har været inde og kigge på deres regnskab.
Og der er for eksempel også noget, der hedder Norco Tours, der hvad skal man sige, er en del af ejerskabet, og det kan man se på deres regnskab. Men der er også lige en anden lille finte, jeg godt lige vil nævne, fordi det er der ikke så mange, der har tænkt over. Det er, at DTUR har ingen bank. Og derfor bliver jeg ligesom fanget, også ligesom hovedparten af dem, som der kræver pengene. Fordi jeg har overført fra min bankkonto til DTURs girokonto. Og der er der ingen mulighed for at regres. Havde de nu haft en bankkonto, så er bankerne indbyrdet sådan, at de kan trække pengene tilbage. Så de, der har Mastercard, som har betalt direkte på deres hjemmeside, kan få deres penge igennem Mastercards fond. Men vi andre, og det er 99%, har jo betalt på normal vis. Og der er der ingen regres. Og det er derfor, at DTUR har holdt alle pengene tilbage. Og det kan de gøre uden problemer. Det er virkelig tyrkisk tankegang. Og der kommer du så frem til en anden ting, det er, at ejerne af DTUR, de holder godt nok til i Sverige, men de er tyrkere. Ja. Det er tyrkiske ejere. Ja. Ja. Og jeg har jo selv oplevet at være på ferie sammen med dem, der ejede det her faktisk. De ejede ikke DTUR nu, men dengang ejede de et selskab, der hed Tyrkiet-eksperten. Lige præcis. Og jeg var jo blandt de heldige. Vi boede på et dejligt hotel, og der manglede ikke noget. Det var et skønt hotel, og alting var perfekt. Så på den konto må man sige fint. Vi nåede heldigvis lige at komme hjem. Men de mennesker, som vi havde lært at kende dernede på hotellet, de kunne så fortælle om, hvor galt det stod til dagen efter, vi var kommet hjem. Fordi der gik Tyrkiet-eksperten konkurs, og alle de nærmest blev smidt ud, havde jeg nær sagt, at man skulle finde alternative løsninger. Og de ansatte på hotellet, som i øvrigt var ejet af Tyrkiet-eksperten, så vidt jeg husker, de valgte jo bare at forlade hotellet. De gik deres vej, de fik jo ikke løn, så det gik jo bare. Så man kan altså ende i nogle frygtelige situationer, hvis man rejser med de forkerte, må man konstatere. Men summa summarum er så, at du lader ikke blive ved det, at du forhandler med hotellet. Du besluttede faktisk for, at ferien kan godt bruges på nogle andre ting, når du alligevel er i gang. Jo, fordi det er jo klart, at nu har jeg jo arbejdet med den type her i mange år, så jeg ved lidt om, hvad det handler om. Og så har jeg sagt til min familie, nu skal I høre, vi er på ferie. Og de penge, vi kommer til at betale, det skal I slet ikke spekulere på. Det klarer jeg nu. Det her, det er ferie. Nu er vi endelig kommet afsted. Nyd nu ferien. Og det gjorde vi på fulde drag, det må jeg sige. Det var en fantastisk ferie. Men så da jeg kommer hjem, der søndag aften, jeg kommer først hjem der mandag, så er det jo klart, at så går svingene i gang og siger, hvordan kan vi fange DTUR? Ikke så meget, fordi jeg skal med de 12.000 der, fordi det er 1.500 kroner mere, og det overlever jeg. Men så begynder der lige pludselig på Facebook også at dukke op med familier, børnefamilier, der kommer ned til skranken i Billund. De har børn med på 4 og 6 år, og er skrabt sammen til den ferie, og nu skal de endelig afsted. Og så bliver de afvist at sige, at det er aflyst det hele. Så siger jeg, nu er det mere en almindelig kreativ bogføring. Det her, det skal vi have kigget på. Du kalder det kreativ bogføring, og det går ud fra, er fordi du så har regnet et eller andet ud undervejs. Men du beslutter for, at det her det er simpelthen for galt. Man skal ikke kunne tage fusen på en masse stakkels mennesker, som har glædet til at komme ud og rejse. Fordi man kan sige, at den store forskel, som jeg ser det, er vel også det med, altså hvis DTUR er gået konkurs, så vil sige, okay, det er pokkers, de har været dårlige til at drive rejseselskab, det er altså ikke ligefrem deres spidskompetence. Rejsegarantifonden går ind, og så får de fået en ny rejse, og så må man håbe, de kan bestille en afbudsrejse dagen efter og komme afsted. Men her går det netop ikke konkurs, og vi har den her mærkelige historie ud om, at det blev solgt, og det viser sig at være lidt af en and. Ja, der er ingen, der har set noget som helst, men jeg har hørt lidt om, at de måske er i forbindelse med en anden tyrker i Tyskland, som måske ville købe det, men der er ikke kommet nogen papir på det. Vi ved bare, at for eksempel Norco Tours er en del af ejerskabet. Det kan man kigge ind i deres regnskab. Nu er vi begge to erhvervsfolk, og når man sælger et selskab, så er det jo sådan, så både det, der går ind og det, der går ud, det følger med over til den nye ejer. Det er som regel en del af aftalen, for man køber jo samme APS eller AS, eller hvad det så er for en selskabsform, man har kørt det i. Så ergo burde der jo ikke være noget som helst til at hindre for at betale regningerne på hotellerne. Der burde jo, altså de penge burde jo bare falde. Uanset hvad, burde de penge falde. Og så er det taget ind som en del af den refusionsopgørelse, der er mellem de to parter i handelen.
Længere er den ikke. Man tager en skæringsdato, og så er det egentlig bare mellem de to parter i hallen. Ja. Ingen grund til at stoppe det, fordi så kan man sige, at det selskab, som den eventuelle køber vil jo have en masse badwill med sig lige pludselig for kunderne af. Det er det. Hvem har interesse i det? Altså, der har vi det ulogiske. Det er jo totalt ulogisk at gøre det på den måde. Jamen, du har helt ret. Jeg har også selv købt firmaer, som har været nødlidende. Så jeg kender hele den procedure. Men det, der sker her, det er, at jeg tror, det er kun en tese, men jeg tror, at de har taget, nu er vi helt op på 3,7,5 million. Du har tallene her foran. Ja, så de ligger klar. Og der skal vi lige vende tilbage en gang, fordi vi mangler lige den her konklusion af, at du synes ikke, at den der børnefamilie skal have lov til at stå i Billund og alligevel ikke komme på ferie, efter de har sparet sammen i lang tid for det. Så hvad er det, du gør? Jamen det, jeg gør nu, det er jo, at jeg ligesom sagde, altså vi kan lige så godt sige med det samme, enten så skal vi have pengene kontant på én gang, eller også så skal de erklæres konkurs. Men vi ved jo alle sammen, det at erklære konkurs, det er jo ikke noget for nybegyndere. Det er en lidt kompliceret sag, og som også kræver en hel del kapital. Er det ikke nogen af 30.000, man skal give? Jo, det skal man give for at åbne sagen ved Søhandelsretten. Det er det mindste. Altså de der beløb, dem har jeg garanteret, så det er ikke noget problem. Det er bare at gå i gang. Men det er jo klart, at når du skal ind og gøre sådan noget, så koster det nogle flere penge til advokaten. Og i øjeblikket er vi jo godt stykke over 300. Og lad os bare tage et eksempel. Nu er det bare ren tankevirksomhed. Men hvis nu hver især bare betaler 500 kroner. Jeg har en, der har betalt 87.000 kroner, han har til gode i D-tur, hvor det er en oldefar, der har inviteret børn, børnebørn og oldebørn, som måske den sidste rejse, han kan opleve sammen med dem, det har noget med kræfter og så videre at gøre, ikke? Det er bare lige væk. Og så er det siger, det går ikke. Så hvis hver især, det er bare sådan en teori, betaler 500 kroner, så har vi 150.000 kroner at gøre med. Så det er bare for at fortælle, at når vi er en løftesflok, og vi samler os i en gruppe med et navn, jamen så står vi stærkt. Og det er det, vi vil. Og der kan man sige, at for jer selvfølgelig ville det bedste være, at I fik pengene retur. Ja, naturligvis. Men omvendt, så kan man sige, at man sætter en stopper for noget, man ikke kan være bekendt. Og de 500 kroner, de er givet godt ud i så fald. Ja. Men du går altså i gang med samme det. Er det Facebook, du får gjort opmærksom på det på? Ja. Fordi jeg tænker, hvordan får man fat på alle de her mennesker? Jamen, det første jeg gjorde, da jeg kom hjem, det var, at jeg tænkte, at vi må lave en gruppe på Facebook, det hedder Aktiv Påkrav mod D-tur. Så de ved lige nøjagtigt, det er aktiv, og det er et påkrav, og det er D-tur. Det skal være direkte møntet, så de ved, at her der er decideret en sag, der er målrettet. Der har været andre ting på Facebook omkring det, og i andre relationer, men de har kun snakket. Jeg kontakter med det samme min advokat og siger, jamen det koster sådan og sådan, kør. Fordi så har vi fået den side af sagen klart. Og så kan jeg med god samvittighed sige, alle der har et påkrav på D-tur, send en mail til mig, hvor I forklarer, hvad der er sket, og en kopi af billetten, eventuelt hvis det er hotel, de der regninger, send det til mig, så bliver det hele fuldstændig bogført, som hvis det bliver gjort til advokaten. Så det hele ligger fuldstændig klar til advokaten. Og det er jo blevet indlevet i dag. Hvorfor noget? Og det bliver indlevet i dag, eller er det i morgen, det bliver indlevet? Det bliver indlevet fredag kl. 10. Ja. Og så bliver det spændende at se, hvad der kommer til at ske. Og hvad har du så erfaret undervejs? Der er jo også mange østjyder, nu er det jo Kanal Østjylland, så der er mange østjyder, der jo er ramt af det her, går ud fra os. Ja. Og det er jo ramt bredt. Du har selv kommet med nogle eksempler på almindelige stakkels mennesker, som har samlet sammen til den her ferie lang tid, og så bliver ramt af, at der åbenbart ser ud til at være nogle banditter, der skal skåle nogle hurtige penge ind til sig selv. Eller også har de bare drevet deres rejseselskab uansvarligt. Det er jo det store spørgsmål. Hvad har du fundet ud af, Ole, undervejs i den her sag her omkring D-tur, og hvorfor er situationen havnet her, hvor den er? Er der noget, du har fundet ud af undervejs også, der er sket? Altså nu er du jo også erhvervsmand, så du ved ligesom mig, at dårlig forretningsdrivning, det er jo oftest den hovedårsagen. Men i deres skrivelser rundt til deres kunder, der skriver de jo også, at det er på grund af corona, det er på grund af stigende priser osv. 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 Og
Ja, der er jo mange grunde, men jeg ved, at nu skal jeg ud og rejse igen næste måned, ikke? Og det er så landselskab, og der er så kommet en efterregning, der skal dække olieudgiften i forhold til fly. Jamen, det har der ikke været noget regn for, de også har kunnet gøre, fordi priserne var berettiget til det. Men jeg skal ikke lære dem om, hvordan man lever forretning. Det er deres problem. Jeg ved bare en ting, det er, at man tager ikke næsten 4 millioner kroner indbetaling, og så beholder man dem, og så siger man, nu kører vi bare ind til nytår eller efter nytår, og så har vi sat nye hjemmesider op, og vi har sat nye tilbud op, og det hele ligesom om ingenting er helt. Det går ikke. Altså, de skal ikke bruge så mange penge og snyde, hvis man må bruge det ord, så mange penge. Det er jo ikke deres penge. De skal jo sørge for at give de gæster, der har indbetalt pengene, give dem den oplevelse, de har betalt for. Og så er den ikke længere. Og de folk, der står bag Detour, har du været inde og undersøge nærmere omkring Detour-selskabet og de mennesker? Er det et selskab, der har kørt med underskud? Du var lidt inde på det før. Hver eneste år, har de tabt mange penge hver år? Eller, nej, det ser det ikke ud til. Det ser det ikke ud til. De omsætter for 55 millioner, det har de gjort i 21. Men der er jo det, at der er en post, der hedder 18 millioner til noget forskelligt, og det kan jeg ikke rigtig vurdere, hvad det lige nøjagtigt det er, om det er penge, de skylder i anden, hvad skal man sige, anledning. Men de har ingen bankgæld, og de har heller ikke noget til at stå på deres konto. Så den er lidt tricky. Det må jeg sige. Jeg tænker også, at det må være svært. De gik jo konkurs med Tyrkiet-eksperten, og det må vel være svært egentlig at få kredit i en bank, hvis man er gået konkurs. Er min umiddelbare forestilling. Det kan i hvert fald være lidt af en udfordring, hvis man kommer et år efter og siger, jeg har en idé til et rejseselskab. Hvordan var det, der gik med det sidste? Ja, men det er ikke sådan, det er, fordi det, der sker, det er, at de bankerne har jo internt den aftale, at hvis deres kunder ikke får det, som de har betalt for, så internt, så følger de pengene tilbage. Men eftersom det er sådan, at de ikke har en bank, men de kører en girokonto, så kan banken ikke gøre regres i en girokonto. Og det er genialt tænkt. Ja, hvis det er en bevidst handling. Det er en bevidst handling. Okay. Ja. Men man kan jo også sagtens forestille sig, at bankerne, hvis de skal refundere pengene, og Detour har brugt pengene, lad os sige 4 millioner, så vil banker jo være en lille smule skeptiske, også selvom det ikke er en lånekonto, de har i banken. Men det er finten, de er så gennemtænkt. Det er gennemtænkt. Okay. Ja, det er gennemtænkt. Ja. Og hvis vi så tager lige og kigger lidt på det, de har altså haft overskud, og nu forventer I så, at enten betaler de ved kasse 1. Er I klar til at gå hele vejen, hvis der er... Ja, men det ligger helt klart. Der er slet ingen vej. Nej. Har det forbløffet dig lidt, at flyselskaberne ikke har erklæret dem konkurs? For har de fået penge? Det er sådan, at her for nogle år siden, der var mange flyselskaber konkurs. Blandt andet på grund af rejsebranchen, fordi de ikke fik deres penge. Men de er jo så dygtige nu, så lige så snart at du bestiller en rejse, så skal du indbetale pengene. Og det er jo ikke bare en enkelt billet, det er jo altid en returbillet. Så derfor vores tur med fly gik fuldstændig planmæssigt, og lige bussen, der skulle hente os, det gik fuldstændig planmæssigt, fordi de har fået deres penge. De har fået penge op front? Ja. Men der har jeg så desværre nogle oplevelser på, for eksempel en familie, der havde et barn på 2 år, som gik i panik, fordi de gik op og spurgte Pegasus flyselskabet, om de var booket. Og nu er det jo sådan, at når det er et rejseselskab, så er det jo ikke alting, der er booket på navn, men pladserne er booket. Så de tog og bestilte en fly og tog flyrejse hjem, som så kostede de der 1000 kroner per, cirka godt og vel per rejsende, ikke? Men den får man så ikke betalt, fordi flyet, den var betalt. Så det er egentlig egen fejl, kan man sige. Ja, det er en lidt panikhandel. Men det er jo selvfølgelig træls, men deres hotelophold og så videre, det får de betalt. Ja. Så de blev boende der på hotellet, så det er, at de tog hjem den der... Nej, de blev skam. Nogen tog direkte til lufthavnen. Nå. Og afbrød ferien. Ja, og for til hjem. Ja. Og det er jo en værs valg, men flyet, det får de ikke refunderet. Nej, det gør det ikke. Ja, det er en trist ting, må man sige. Ja. Og nu skal vi så afvente og se, hvad Detour de finder på at gøre her. Men held og lykke med sagen. Jeg synes, vi skulle prøve at tale om noget andet, der er lidt mere muntert end Detour, der desværre har snydt en del rejsende her, må man erkende. For det er jo ikke kun dem, der var på ferie i øvrigt også. Det glemte de at komme ind på. Det var også dem, der havde bestilt ferie up front. Det er alt sammen det er jo dem, der er den største part. Og der kan man sige, at hver anstændigt selskab
vil jo gå ud og sige, vi stopper alle rejser resten af året, vi sender pengene retur. Det vil et anstændigt selskab jo gøre. Jamen, det er jo det, de vil, men nu bruger de jo sikkert, om de har pengene, ved vi jo ikke, men det er jo helt klart, at de der små 4 millioner kroner, det er nogen, der er i deres kassebeholdning, sådan at de regner med at kan fortsætte deres virke efter 1. januar, og så blæser de på resten. Lad os sagen om detur og hvile, indtil der kommer en afgørelse, Ole. Ja. Men jeg kunne godt tænke mig, jeg tror også, seeren derude sidder og tænker lidt, jamen hvem er ham her, Ole, der sådan tager sagen i egen hånd og sørger for resolut at bringe en sag for retten? Ole, du er her fra Djursland? Eller kommer du lidt uden for området af? Nej, altså, jeg har jo selvfølgelig haft en spændende liv op igennem tiden. Jeg er egentlig født i Sunds ved Herning. Men mine forældre flyttede til Aarhus, og der har jeg så boet ind til 62, hvor jeg så flyttede til Djursland, og så har jeg været herude siden. Siden 62? Ja. Det er må væk nogle år. Jo, det kan man også se på den. Det er jo ikke gået helt skadesfrit fri, jo. Nej, men jeg vil vende om så sige, at på min mors side, så er det ude i Vestjylland, Herningegnen. På min fars side, det er fra Torup Strand. Som man jo nok også kender fra fiskerlivet deroppe, og der er han født, og begge mine forældre, de er så begravet deroppe nu. Men jeg har aldrig boet deroppe. Jeg har altid boet her i Aarhus og Djursland, og de sidste mange år på Djursland. Ja, og det med uddannelser, der er en sjov lille historie. Nu skal jeg lave lidt research på det, inden du kom her. Du er jo en mand med mange uddannelser. Ja, jeg har 4 uddannelser. Hvad er årsagen til det? Jamen, det er jo sådan, at jeg har jo altid været impulsiv. Nogle ting har jeg så været tvunget til. Ikke at gå i gang med at komme i lære. Jeg gik i lære som gartner i 1964, fordi jeg var lidt træt af skolen. Jeg ville hellere sidde på nakken af en traktor, end at sidde med næsen i en bog. Men det var jo lidt rystet af på skolen, ikke? Men sådan er det. På det tidspunkt, der var der jo masser af arbejde, så jeg ville hellere ud og foretage mig noget. Så jeg gik i lære som gartner og sluttede i 67. Og fortsatte et par år, hvor jeg så var på vej til arbejde. Jeg boede i Hadsten på det tidspunkt. Og der var der så en ung fyr, der lige har fået sig en ny Fiat 12 som vi kalder den, 127. Og så skulle han selvfølgelig ud og lege med den, og så går han omkring i Selling, der går han omkring i sådan en kurve, højre kurve med dobbelt optrukne linjer, så går han i fuld overhaling af en lastbil, og der kommer jeg. I bil, eller? Ja. Og jeg vågnede så op der ved, at rattet det har været op og smadret mit ansigt, og motoren står og damper inde ved siden af mig. Og der går så et par år der, hvor jeg så er sygemeldt og bliver lappet sammen. Lad os lige stoppe det en gang. Det er jo forfærdeligt, at nogen kan foretage sig sådan altså, fuldstændig vanvittige overhængninger. Det sker jo desværre den dag i dag. Ja. Vi ser det igen og igen, at de unge mennesker, og også folk, der ikke nødvendigvis unge, de kører med hovedet under armen og ikke kan tænke over, hvorfor der er optrukne linje her. Ja. Og lige være sikker på, at der ikke kommer udkørende bil, når man skal overhale. Ja. Altså jeg ser det også ofte i trafikken. Ikke? Det er jo fuldstændig vanvittigt. Ja, og jeg kører rigtig meget, så jeg ser det også. Men det er jo så den sag, hvor det tog på, for jeg fik en hovedreparation, kan du så forstå, ny hage, ribben og hvad det ellers sådan hører sig til. Og derfor som gartner, den tid var så overstået. Det kunne ikke lade sig gøre. Så jeg gik i gang med en ny uddannelse, så jeg kom i lære og fik en handelsskoleuddannelse som musikhandler. Har været musikhandler i 30 år. Og der er der nok mange, der kender mig stadig. Og hvor var du musikhandler henne af? Jamen, jeg startede op i, mørke. Der var mørkt derude, var der ikke det? Jo, og folk de grinede af mig. Hvorfor gjorde jeg det? Jamen, jeg tænkte som så, ved dengang Alfred Christensen, han boede ude i Holstebro og havde en kæmpe stor forretning. Det vil sige, det var hele Jylland og Fyn, der kom op til ham for at købe instrumenter. Så det var ikke et spørgsmål om, hvor man placerede sig. Det var mere et spørgsmål, om man kunne gøre sig bemærket. Så folk de fik øje på en. Så derfor så startede jeg i mørke. Og hvor der er mørke en dejlig by, det må jeg sige. Det var lidt af en joke før. Ja. Altså, jeg synes, det er fascinerende, hvad de gør i mørke, og så meget man har gjort i den by, for simpelthen at gøre det til en fantastisk by at bo i. Altså, jeg er imponeret hver gang jeg kører til mørke, eller kører igennem mørke for den sags skyld. Jo. Så den må jo lige få slået fast. men det er også det sjove ved det, da jeg startede i mørke, det var en gammel møbelforretning. Og så tænkte de, så ved Yamaha, at det var kunne ikke lige få lov. Altså, det var genbrugsbutikken her i dag? Nej, det er der, hvor de byggede den der helt nye bygning.
der ved siden af, hvad er det, en borgerhus eller noget af den stil. Okay. Ja. Okay, så altså, du starter altså den her musikbutik op i Mørke. Ja. Hvor får man pengene fra til, jeg går ud fra, at det må være dyrt at købe alle de der instrumenter ind. Havde du haft aftenarbejde eller noget andet ved siden af, eller hvad? Nej, men nu er vi nået så langt ind på historien, at jeg får jo en erstatning. Og den får man så uddelt i små portioner. Og den ene portion på det tidspunkt, det var 30.000 kroner. Og det var jo trods alt nogle penge dengang. Men jeg har så gjort den ting. Nu har jeg jo startet i Randers i det, der hedder Randers Musik. Så jeg har fundet erfaring om, hvor det var, at kunderne havde deres fokus. Og det var 2 ting. Det var guitar, og det var orgler. Og jeg havde jo fundet en spændende niche der, så fundet ud af, det havde jeg også oppe i Randers, at hvis det var sådan, at der kom en lille Peter eller lille Lise, der skulle have et lærerspillet orgel, så fandt jeg ud af, at det var ikke mig, der skulle med hjem i stuen. Så jeg tog altid lille Lises pegefinger, og så sagde jeg sådan her, lille Peter Edderkop, kan du spille det? Ja, lille Peter, de har talent. Så de skulle have et orgel med hjem. Men det er jo ikke nok med, at de bare skulle spille lille Peter Edderkop. De skulle lære det rigtigt. Så jeg lavede orgelskoler. Så jeg var den første i Danmark, der startede med at lave orgelskoler med flere af gangen. Og så kommer et interessant spørgsmål her. Hvornår begyndte du selv at interessere dig for musik og begynde at spille musik? Og så kommer vi tilbage til orgelskolerne lige lidt. Ja. Fordi det er jo interessant. Jeg går ud fra, at du må have lært at spille klaver i en tidlig alder, eller hvad? Min mor var en rigtig god pianistinde. Ja, hun spillede rigtig godt klaver. Og jeg skulle også lære at spille klaver som 10-årig. Og skulle spille Spogen sidder stum bag kvist. Men det var altså sjovt at spille fodbold. Så jeg kunne ikke rigtig finde ud af det med de noder der. Dem havde jeg ikke så godt med. Det var de her lopper, der sprang op og ned af linjerne. Så det havde jeg ikke godt med. Så først der tilbage i 62-63, da Beatles kom, så Jørgen Ingemann, han havde jo sådan et guitarkursus. Og så købte jeg sådan et guitarkursus, og så en Lucky 7, tror jeg gitaren hed. Og så lærte jeg 3 akkorder, så en, der var lidt skæv. Og så kunne jeg jo begynde at slå det. Og på den måde har jeg så spillet guitar sammen sådan på hobbybasis, indtil der så sker den her med ulykken. Og så min... Det er imponerende at have haft Jørgen Ingemann som guitarlærer. Ja. Det er ikke dårligt. Nej. Altså, du må gerne røre ved mig. Nej, men ideen i det er så, altså, da ulykken kommer, så skal jeg have tiden til at gå med noget. Jeg starter med at bygge modelskib, men det er sådan en anden sag. Men så min daværende kones søster der, hun havde købt, som det hedder deroppe, en orgel. Sådan en Yamaha B4, og den var jeg jo oppe at kigge på, så jeg kunne godt spille lidt på højre hånden. Og så fandt jeg ud af, at de der akkorder, hvordan de så ud nede på venstre hånden, og så skulle man så på bassen få det til at lyde frem og tilbage. Det var sjovt. Så jeg gik jo ind til Aarhus. Det var dengang Jules Sørensen lå nede over for hvad hedder det var musikhuset, ikke? Så gik jeg derind, og så købte jeg, så var der et orgel der. Og så ekspedienten derinde, sælgeren hed Leif Bertelsen. Så vi fik et rigtig godt samarbejde, så jeg kom derind og fik en masse fidus, og så en dag så sagde han til mig, Ole, ved du hvad? Jeg kunne godt tænke mig at starte for mig selv i Randers, men jeg har ingen penge. Hvordan kan du hjælpe mig lidt med det? Så får du uddannelsen, og så starter vi derop. Jamen, det var da i orden. Så det er klart, vi er op med bank og det hele, og han startede op. Og så fik jeg så uddannelsen derop. Og det sjove, det er jo, at Leif han var genial på mange måder. Så han startede også med noget orgelundervisning nede i kælderen. Men jeg kunne jo sådan en hel del at forklare kunderne, hvordan de skulle bruge det osv. osv. Så det startede vi op dernede, så var det en Helena, som var en dygtig musiklærerinde. Hun kom så ned og underviste dernede, samtidig med, at jeg så gik op i butikken. Men jeg skulle også have min handelsskole samtidig med, og det er under værre noget. Fordi jeg havde jo ikke tid til at passe den handelsskole, for det gik jo for rygende stærkt i butikken. Så når jeg kom derop, så sagde lærerne til, jamen Ole, kommer du i dag? De var nærmest imponeret. Ja, de var imponeret hver gang, men nu har jeg jo en uddannelse i forvejen, ikke? Og jeg havde nogle fornuftige karakterer, så de synes jeg kunne godt få lov at gå igennem, og jeg fik også gode karakterer til eksamen, så det er ikke mere det. Men jeg har rigtig mange sjove oplevelser lige i forbindelse med det der.
Det var også sådan, at nu en af mine gode venner, jeg gik på skole med, det er Niels, der har en tøjbutik ude i Rønde. Vi snakker samtidig om det. Så hvis vi lige skulle have lidt fri, så der havde vi også importer ikke, dengang. Så jeg vidste jo en hel del om det. Så spurgte jeg en, der hed Brun, hvordan gør man med det og det og det, når vi sådan er handelslærer, i forbindelse med forsikring? Det vidste han ikke. Så skulle han jo lige rende rundt til alle de andre lærere. Så frem med kortet, så sad vi spille kort i timen, indtil han kom tilbage igen. Det var så skægt. Fantastisk. Jo. Men det lyder til, at du har haft en festlig tid. Jamen på handelsskole var jo lidt sjov også, fordi så når Brun kom tilbage og forklarede, hvordan det var, så sagde jeg, 1000 tak skal jeg, det skal jeg nok tage med i butikken. Jeg vidste det selvfølgelig i forvejen, men så skulle vi lige have et slag kort jo, ikke? Ja. Så jeg får jo så uddannelsen, så sker det jeg så også på skole i Ringsted, for at få uddannelsen færdig, og så da vi kommer hjem, så siger jeg så til Leif, jamen så må vi finde ud af, hvordan det var ledes. Vi bliver så enige om, at det med løn, det var ikke det, vi skulle diskutere, så jeg blev enige om, og så vi så finder ud af, at jeg starter for mig selv, og jeg gør det ude i mørke, og alle de griner af mig, men det er jo fint nok. Men du har været med til at finansiere butikken i Randers, skal ud fra? I starten, ja. Ja, okay. Ja. Så du har egentlig hjulpet lærermesteren i gang med butikken, jo. Og han fortsatte så sin butik i Randers, og så tog du at starte op i mørke, og I blev ikke konkurrenter af den grund? Nej, nej, vi bliver altid kollegaer, ikke også? Men det handler om, det er jo, at jeg synes ikke, man skal bruge ordet konkurrenter. Fordi så er det kun én ting, der gælder om. Det er, hvordan kan man tjene flere penge end den anden. Hvis man siger, at man er gode kollegaer, så kan man også få det gode ud af det, af et godt samarbejde. Og så kan vi aftale med, hvis du gør det den her uge, så gør jeg noget den anden uge. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Fordi der skal være plads til os alle sammen. Og det er jo den måde, man får gode forretninger på. Det er, at man forsøger hele tiden at gøre sådan, at man ikke skader hinanden. For det er det ingen, der får noget ud af. Og dermed fik vi også svaret på, hvordan du kunne starte en orgelskole i mørke. Ja. Og hvordan gik det så med orgelskolen og musikbutikken her i mørke? Hvor længe havde du den? Ja, men den havde jeg så i nogle år. Det, der sker med musikskolen, det er jo så, at jeg jo møder forskellige musiklærer rundt omkring i området. Og så siger jeg til dem, ved hvad? Hvis nu vi laver et samarbejde, så skal jeg supplere med jeres orgelskoler og sørge for, at det fungerer med de nyeste modeller, fordi så har I jo også noget, der kan imponere jeres elever. Og så får vi også sådan, at I bliver ansat med mig som satellitlærer, og så får I en løn for det, I sælger. Hvilke år er vi i her? Er vi i 70'erne eller i 80'erne? Vi er i 70'erne og først i 80'erne. Ja, det er der, hvor det virkelig går stærkt, ikke? Og så finder jeg jo så også ud af, det er også en meget sjov detalje, at på et tidspunkt så har vi over 700 elever fordelt. Og det er jo ret mange. Det var mange flere end selv de almindelige kommunale skoler. De begyndte at kigge på, hvordan kan vi komme ind og få det marked. Det er derfor, de musikskoler der. Men jeg var faktisk egentlig af pionerende inden for det område. Men så fandt jeg ud af, de der forskellige lærebøger. De var jo dybt kedelige. Altså, hvem gider at spille Lille Peter Kop, han har sagt, ikke? De ville spille de lidt sjove melodier, de kender. Bamse var kommet frem og så videre, ikke? Og så fandt jeg ud af, at så kunne man tage et A4-ark. Og så kunne vi jo så lave de der noder til den på en enkelt måde, sådan at selv nybegynder kunne spille de der melodier, de synes var så at spille. Og der kommer en herre ind til mig på et tidspunkt, og spørger, han hedder Peter Assenfeldt, og ser det, jeg laver der. Nej, hvor var det genialt. Hvis nu vi på vores forlag kunne trykke de der noder for jer, hvad siger du til det? Jamen, det var flot, så er jeg fri for det, og det gjorde de, at komme tilbage. Så efterhånden fandt de ud af, det var en genial ting, men hvorfor ikke lave en bog? Og den, der hedder Imulikos melodibog nummer 1, det er mig og ham, der har lavet den. Der er Peter Assenfeldt? Ja. Okay. Det er meget skægt. Og hvad skete der? Hvem lavede så 2'eren, 3'eren og så videre? Ja, men så begyndte de jo så selv at finde på tingene. I dag tror de er oppe i 80 eller deromkring. Den eksisterer stadigvæk. Gør den det? Ja, det gør den. Men Peter Assenfeldts bogklub? Jamen, han stoppede så derinde også på et tidspunkt. Ja. Så Mørks Forlag, de fortsatte sig selv. Men det er nok den største nodebog succes, der er i Danmark. Det er den, og den har jeg så grundlagt. Det er en fantastisk historie. Ja, det er meget skægt. Ja. Og hvad sker der, da du så lukker ned? Sælger du butikken i mørke, eller hvad sker der? Nej, der sker det, at det går jo forrygende med det salg. Så er der et større firma, faktisk det næststørste firma i Danmark, det hedder Brødrene Jørgensen, BJ Musik. De kommer også i økonomiske vanskeligheder. Hvad mener du med også? Fordi der er også andre, der er på randen der på det tidspunkt der.
Men de kommer så, lad os så bare sige, de kommer i forlegenhed. Men jeg har solgt rigtig mange af deres orgler og alle de der ting. Og så kommer salgschefen, Poul, som jeg har kendt siden vi var unge, som jeg egentlig også har hjulpet ind i branchen via Randers Musik på det tidspunkt. Men det er så en helt anden sag. Så kommer han ud til mig, Ole, ved du hvad, vi har et problem. Fordi vi er nok meget økonomiske vanskeligheder. Har du mulighed for at købe os? Så siger jeg, jamen det er jo alt sammen et spørgsmål om penge. Og så siger han, ja, men en ting er sikkert, hvis jeg skal ind i det her, så skal det kun være Aarhus. Jeg vil ikke have København, fordi jeg vil ikke have noget, jeg ikke har styring på. Det er jo svært at styre en stor butik i Aarhus inde på lange linje, med de huslejer og så videre. Det synes jeg ikke, jeg har lyst til. Nej, men bare det, jeg vil købe Aarhus, fordi så er jeg jo sikret cirka de der 8-10 medarbejdere, og en god butik og import og så videre, så videre. Hvordan kan det være en god butik, hvis de er økonomiske vanskeligheder? Ja, men det er jo ikke altid... det er jo ikke alle afdelinger, der er lige dårlige, vel? Altså, så tabene kom et andet sted måske? Hvorfor? Så tabene var et andet sted? Ja, det var jeg godt klar over, det var København. Det er jo klart, der skulle være alle direktører, og de skulle alle sammen have titler, og de skulle ikke lave noget andet, jeg har sagt. Vi har brug for folk, der står på gulvet. Det er dem, der skaber produktionen. Nå, men så siger det, Poul, det er fint. Så vi tager over til dem i København, og så sidder jeg jo der lige så stille og roligt og lader Poul føre ordet. Og der sidder jo direktøren og salgsdirektøren og regnskabschefen og advokater og bankmænd. De sidder hele striben der. Og jeg sidder bare der lige så stille og så jeg kigger lidt som betuttet. Det er nemlig en god detalje, jeg gør det. Men det er jo lige meget. og så bliver vi så enige om, hvilken handel det skal være. Så siger jeg, vi skal bare lige være helt sikre til, så jeg er sikker på, når jeg tager ud af døren her, at så kommer der ikke et eneste krav mod Aarhus. Og det skal stå sort på hvidt. Og det stod sort på hvidt, og det skrev de under på. Jamen, så var der lige det med betalingen. Jamen, jeg tog min checkhæfter frem og udfyldte det antal mange nuller, der skulle på, og så gav jeg den til dem. Så sagde de, har du noget imod, at vi lige ringer til banken for at få den konfirmeret? Nej, gør I bare det. Og de fik at vide, jamen, der var ingen problem, så tak for det. Og så da vi kørte hjem, så sagde Poul, sagde jeg jo lidt kære, så siger jeg, ved du hvad, Poul, må jeg godt grine lidt nu? Hvad mener du? Jo, fordi vi lige har købt en hel sending fra Japan. En hel kolli på Remburs for mange 100.000 kroner, og nu er vi tilbage i 80'erne. Dem har vi varerne her nede ved os, men de har fakturen. Så den skulle lige betale, men vi fik varen. Og jeg grinte hele vejen. De er ikke så for at være ordentligt orienteret, kan jeg regne ud. Eller også er det bare, fordi man må godt spille lidt dum. Ja. Så de regner med, at de har snydt mig. Ja. Så det er meget sjovt af. Ja. Så du fik en butik der i Aarhus, ja, og hvordan gik det så med den? Jamen det gik jo forrygende. Altså vi solgte jo 300-400 klaverer om året, og jamen, altså sådan... Steffen Brandt har jo fået en guitar af os, en tungkaj. Har han fået den? Skal de kendte ikke have lov til at betale for tingene? Jo, det gør de også, når jeg tager den med på scenen. Sådan er det jo med alt. Du skal ikke tro, når du ser ned fra forskellige steder, hvor det er musik, at det er importøren, der betaler det. Fordi hver gang det er på tv, så er det jo en reklame, græsreklame. Så sådan fungerer det jo lige inden for alt. Og jeg kan huske, jeg tror, dengang kostede den, jeg tror det var 1.700 kroner eller sådan, det var bagateller, ikke? Og i dag der koster den jo næsten 20.000, ikke? Så men hvad er grunden til, at man så, altså det er sådan rent PR-mæssigt. Ja. Jeg går ud fra, at Steffen Brandt, der kommer ind for at købe den, og så må sige, hvad du er. Eller hvordan foregår sådan ting? Jeg tror nok, Poul Erik, der stod for guitaren, sagde, skal du ikke prøve den her med hjem og se, om den dur? Og hver gang jeg møder Steffen, han har jo også sommerhus for Mold, så hver gang vi mødes derude, så griner vi lidt af det, og snakker lidt om det, ikke? Og sparker lidt dæk og sådan noget, ikke? Det er ganske hyggeligt. Han har den stadigvæk, og han er så vild med den. Det er jo sådan en historie, som man kan morse lidt over, ikke? Jo. Så på den måde, Gary Moore har for eksempel også købt nogle af hans pedaler, han brugte på hans koncerter, den har også købt den med os, fordi dem havde vi en importen af. Jo, så jeg har haft en fantastisk historie. Ole Erling, vi har faret land og rige rundt. Der er du tilbage til ordet igen, jo. Ja, det er jo klart. Altså, min del, det er jo tangenter. Ja. Sort og hvidt, som det hedder, ikke? Jo. Så du har haft spændende med det. Hvor mange år drev du så musikbutikker? 30 år. 30 år? Ja, så solgte jeg det. Ja. Der skete det i 80'erne, så solgte jeg til Knud Eskelsen.
som så overtog. Som jo var en stor mand inden for musik. Ja, han var nok den største, en af de største på det tidspunkt. Og han var glad for at få Aarhus, og jeg var der så et par år. Hvad var der sket med Mørke? Var den lukket på det tidspunkt? Ja, vi lukker det jo lidt ned efterhånden, som det med orgelskolerne. Det er ligesom også går mere over. Ja. Så lukker vi ned. Jeg sælger nogle af mine afdelinger. Vi havde 7 afdelinger på et tidspunkt. Dem sælger jeg så til dem, der bestyrer. Og så har de så kørt videre, og så efterhånden så blev det mere og mere umuligt. Så du endte ud i bare at holde fast i Aarhus? Ja. Du sælger så, og det er sandsynligvis på et godt tidspunkt. Er det så fordi, at du skal til at slappe af og nyde livet? Nej, det er alt for til på det tidspunkt. Ja. Men der er forskellige ting, der gør, at branchen er jo inde i en oprydning på det tidspunkt. Og Knud har jo de der forskellige afdelinger. Han var så ærgerlig over, at jeg købte den der butik for næsen af ham. Okay. Så han får så lov at købe den, og vi finder ud af at handle og alle de der ting. Og det kører i sin sag. Så på et tidspunkt, så startede jeg så op i Frederiks Allé, hvor jeg så kun sælger guitar og keyboard. Og der er jeg så til 2006. Det må have været efter, du må have haft en eller anden konkurrenceklausul går ud fra. Jo, men den fandt det nu. Men hvad fik du tid til at gå med så der? Er det på det tidspunkt, du også begynder at lave lidt radio, eller kommer det først mange år senere? Det kommer nok først herop omkring 2000-tallet. Ja, omkring 2000. Ja, men lad os så gå tilbage til, så skal der sælges guitar i Aarhus. Ja. Og hvad sker der med den butik? Går det godt? Jamen, det går jo rigtig fint. Og hvorfor lige sådan en nicheprodukt? Det er så 2 spørgsmål i et. Jo, men det er jo klart, der kommer de her keyboard. Og det er jo klart, de er jo små og handy, så dem havde jeg jo til at hænge på væggen. Men det er jo det, der går stærkt på. Jeg har altid haft den idé, at det, du skal handle med, det er det, der går stærkt i omsætningen. Der er jo ikke noget ved at have en sofa, som den her, der står i butikken i 3 år, vel? Det er jo ikke noget ved. Det hele skal omsættes, fordi det er omsætningen, der gør, at du også får en kapital til at købe ind igen, eller til at betale husleje med, eller investere. Så let omsættelige varer er det handler om? Det er jo det handler om, i min optik. Ja. Og det er jo derfor, jeg har jo haft omfattende finansiering af selskab, hvor jeg også finansierer. Jeg er den første, og nok også den eneste, inden for musikbranchen, der har leaset instrumenter ud til musikere. Det bliver du nødt til at forklare nærmere om. Du starter et finansieringsselskab, og det er jo ikke lige til at få lov til den slags går ud fra, eller var det lettere dengang? Det er jo meget lettere dengang. Det er jo simpelthen bare et spørgsmål om kapital ind. Fordi så sker der det går allerede der tilbage i slut 70'erne, der starter jeg op der. Fordi når folk de skulle have et orgel til for eksempel 25.000, det var mange penge. Det var måske 5 gange månedslønnen. Jamen, så lavede jeg en købekontrakt, og så nogle af dem finansierede jeg selv, og resten finansierede gennem banken. Så på den måde der, så solgte jeg fra det ene selskab til det andet selskab, sådan at jeg hele tiden kunne se, hvad tjente jeg penge på. Var det ved at handle, eller var det ved at finansiere? Og jeg har faktisk en sjov episode. Jeg ved ikke, om du vil høre den. Endelig fortæl. Ser du, at vi er tilbage i 77, og der kommer Hammond med et nyt orgel, det hedder 8.000, og det koster 20.000 kroner. Prøv at tænke på, der i 77, 20.000. Der var normalt løn omkring 5500. Og så spørger de mig, om jeg vil sælge det for den. Jeg siger, lad os da prøve. Og de har så samtidig fået lavet en EP, hed det dengang, ikke også? Som demonstration af, hvad orgel det kunne, og hvordan det kunne lyde af en professionel indspil, og det lyder virkelig godt. Nå, så siger jeg, lad mig få nogle af dem. Og så gør jeg det, at jeg laver en stor annonce i avisen, hvor jeg så skriver, at de kan få tilsendt sådan en grammofonplade, hvis de har interesse lige det år, og så er selvfølgelig billeder, og så vil det blive sat op, som det nu skulle. Og så ringer folk, og så siger jeg, okay, jamen, ham her, han er kød på. Fordi det, altså, en nybegynder går ikke ind og køber til 20.000, vel? Og så siger jeg sender lige sådan en plade til dig. Og det gør så navn og adresse på en sådan almindelig brun kuvert hen over bordkanten. Så knækkede jeg den. Og så sendte jeg den. Og så derinde så ringede, det var dengang postvæsen, de kom dag for dag. At, tusind tak for pladen, men det er svært at gå et stykke. Det er også det her postvæsen. Ved du hvad? Det finder vi lynhurtigt. Er du hjemme i aften? Det var han. Så kom jeg lige forbi med en ny plade, så er vi sikker på, at den er hel. Og jeg kom ud til dem, og der stod bag i bilen. Der stod selvfølgelig et orgel. Skal vi ikke lige hellere høre det? I stedet for. Og 9 ud af 10 tilfælde, så blev det stående.
Du har været lidt af en krejler, Ole, eller en kvik købmand, må man sige. Det er egentlig godt tænkt. Og så begyndte et nyt ejendomseventyr Ja, for også dig. det. Ja, fordi der er du mange ejendomme rundt omkring også. Jeg har et par stykker, ja. Er det så tilfældighedens spil, der har gjort, at du blev ejer af det, eller var det sådan, du gik ind og begyndte at være aktiv omkring det at købe ejendomme? Hele mit liv, det har altid været tilfældigt. Jeg sidder inde på butikken, og så er det en med gode venner, der ringer til mig og siger, Ole, ved du hvad, der er et nedlagt mejeri ude på Mols. Vil du ikke købe det? Så siger jeg, undskyld, hvad har du spist her til morgen, du ikke kan tåle? Jamen, der er privat strand til. Nå, siger så. Jamen, lad os så komme ud og kigge på det. Så jeg siger til min medarbejder, jeg smutter lige derud og kigger på det. Og jeg kigger på det her, den der ruin, men den der strand der, den fanger mig noget. Så jeg giver et kontant tilbud på det, og køber den, fordi jeg kan se, at jeg kan få lov at bo der også. Så det mejeri har jeg stadigvæk i dag, og det er blevet moderniseret, og vi har gjort det, og lejer det ud. Ja, hvor mange lejligheder er der i et mejeri? Så kun én? Eller? Ja, jeg bor der privat, men så er det erhvervslejemål de 2 andre. Okay, ja. Så du har en privat strand på Mols? Ja. Det er da ikke dårligt. Nej, den nyder jeg hver eneste dag. Ja? Og den flytter sig jo ikke sådan. Nej, forhåbentlig ikke. Nej, men så har jeg også... Det er noget andet i Vesterhav, der flyttede sig hele tiden. Jo, det er det. men det, der så sker, det er, at jeg har en anden god ven og kompagnon, som kommer til at, Ole, ved du hvad, jeg har fundet et hus hernede. Kunne det ikke være sjovt at købe det og sætte det i stand? Og så sælge det? Jo, men jeg har da egentlig et selskab ved siden af, som vi kan lave det på, så det går jeg også i gang med. Så jeg har også et hus i Brenner, som jeg så også er lejer ud. Men glemte du at sælge det, eller hvad? Nej, men så rendte vi jo lige ind i den, der hed 2007-8 stykker der, hvor alt gik i stå. Så tænkte jeg, kan vi ikke sælge, så kan vi altid leje det ud. Så det har det været lige siden. Det går glimrende. Okay. Men så er det jo det, jeg også derude på mejeriet. Så sker det jo det, at jeg har så fået solgt det hele. Jeg har stoppet med Engstrøm både og så videre, så videre. Engstrøm både? Nå, ja. Du er Engstrøm, ja, du er Eskilsen. Jeg blander lige de 2 navne sammen. Du er ikke Engstrøm, det var ikke Eskilsen. Nej, det var Svend Engstrøm. Ja. Og hvordan bliver du rodet ind det så? Ja, men det er jo det igen. Altså, jeg har haft båd indtil jeg solgte her for nogle år siden i 45 år, ikke? Og så har jeg købt en båd af ham. Og så finder han jo, at jeg har måske lidt forretningstalent, og han vil gerne have noget i Jylland. Han har på Sjælland. Og så spørger han mig, Ole, kunne du ikke lige tænke dig, du har ikke noget at lave nu, kunne du ikke lige tænke dig at åbne sådan en butik for mig? Og så siger jeg, jo, hvorfor ikke? Og så åbner vi den. Men den har jeg stadigvæk så kun et års tid, fordi det med københavner og jyder, altså, du ved godt lidt. Men det med service, og det skal bare være i orden, og der var nogle ting, vi ikke var helt enige om. Så du vælger bare at stoppe? Det var bare et job, du havde ikke investeret noget i det? Nej. Så det er fint. Du nævnte kort omkring det her med campingvognen her. Ja. Hvad er det for noget? Jamen, det har jeg haft i 14 år. Og det er jo en tilfældighed. Og så, jeg skulle ud og sejle, og der var 2 meter høje bølger, og det synes jeg ikke lige fristede mig så meget. Og heller ikke min daværende veninde. Så jeg tror, jeg sagde til min gode ven, som sælger campingvogn, udlejer campingvogn, find katlånen campingvogn der. Nej, jeg har ikke noget. Nå, men det er en god idé, siger han så, fordi du har jo god tid nu, så jeg synes, du skal begynde at lege dem ud. Fordi så har du noget at få tiden til at gå med. Var det på en periode, hvor du havde skilt af med alle de andre? Ja, jeg havde sådan lige en periode, hvor ligesom, der var ikke så meget andet end ejendommene der. Nå, jamen så siger jeg til ham, så må jeg hellere købe en. Så købte jeg en brugt, og så kom jeg til at tænke på, nej, jeg må nok hellere købe 2, for så havde jeg jo ikke en at lege ud, hvis jeg selv skulle bruge en. Det er ikke, fordi jeg er campist, slet ikke. Nå, men så er der så en, der hører det. Ole, ved du hvad, du begynder at lege campingvogn ud? Ja. Kan jeg lege 4? Jamen, jeg har kun 2. Nå, men så må jeg købe 2 mere. Så jeg køber 2 mere. Så det første år, så har jeg 10. Næste år, så har jeg 20. Og så er der en af mine gode kolleger, der også siger, kan jeg ikke lege alle dine campingvogne af det? Jo, det kan du godt. Så han leger min campingvogn hen og bringer selv. Og så går der ikke mere end 1,5 år, så siger han, ved Ole, vi er godt nok kommet økonomisk i klemme, så på onsdag så kommer 12 og skat og lukker det hele ned. Om ikke jeg vil købe den? Ja, det vidste jeg jo ikke lige, men kan vi finde ud af noget samarbejde, så er jeg med på det. Og jeg går ned og køber den, så har jeg lige pludselig 2. Og det ender jo så med 2 hvad? Afdelinger. Ja, så på et tidspunkt er vi 4 fuldtidsansatte og 47 vogne. Og hvem er det, der lejer de her vogne? Ja, folk de tror, det er folk, der er på ferie.
Men det er jo trods alt kun 4 uger om året. Nej, det er hestestævner, det er sportsstævner, det er genhusning og så videre, og så videre, og så videre. Så vi ligger og kører rundt med dem overalt i Danmark. Og hvor mange er du så oppe på? 3 afdelinger, mange ansatte? Der må være mange vogne, du så lige ja, der er 47 vogne, men det er igen, det gælder om at være skarp og finde ud af at få det til at køre, sådan at der ikke er en bil, der kører en meter for meget. Altså det er fuldstændig straight lavet, og det styrer jeg så, og så er jeg så folk til at lægge og køre, selvom jeg også selv kører en del, ikke? Og så fandt jeg jo så også ud af, det er, at det koster lige meget at køre med en gammel kasse, som det koster at køre med en ny vogn. Men den nye vogn, den kan du få mere end det dobbelte for at leje ud. Så derfor så efterhånden skifter jo alle de gamle vogne ud med nye vogne. Og du startede op med brugte vogne, er vi med på, ja. Som du formodentlig fik til en fornuftig pris. Ja. Hvis jeg kender dig ret ud fra programmet undervejs, så er du god til at købe til fornuftige priser. Uden for referatet, det du sige. Godt set. Vi må lige videre til noget helt andet nu. Ja. Så laver du også lokalradio, kan vi lige nå at nævne her. Ja. Vi begynder at nærme os vejs ende. Ja. Men hvorfor begyndte du at lave lokalradio? Det er jo interesse. Ren og skær interesse. Så det er jo lidt sjovt, så næsten alle danske artister og kunstnere inden for musikken har jeg lavet CD-promotion for. Plus at jeg har lavet alle politiske for Syddjurs Kommune. Jeg har også lavet alle kulturelle. Og nu for eksempel i dag skal jeg lige til Ildskov, hvor jeg skal lave for Tørfisk og Henning Toftbro. Der skal jeg lave en udsendelse omkring det på radioen. Så alt hvad jeg synes, der er spændende, det går jeg på. Og så er der nok mange, der i hvert fald erhvervsfolk, der sidder og tænker, jamen her har vi en mand, der jo i den grad har vist, at han kan forstå at lave forretninger og tjene penge. Hvordan kan det være, at han vil spilde sin tid på noget, der er non-profit, som lokalradio-jobbet formodentlig er, i stedet for at gå ud og lave endnu flere forretninger og tjene endnu flere penge? Jamen på et tidspunkt, der sagde jeg til mig selv, Vendelbo, nu stopper vi. Jeg har slået mig selv så mange gange over fingrene og sagt, det rører du ikke. Nej, nu skal det stoppe. Så nu skal det være tid til min radio. Jeg har jo også min modelbane. Togmodelbane? Ja. Og har mange tog. Jeg er nok en af dem, der har flest forskellige tog i Danmark nu, ikke? Det er så sket. Og det vil jeg have tid til nu. Jeg vil ud at rejse. Selvom det ikke er næste gang med det tur. men nu vil jeg nyde livet. Jeg er 73. Er det ikke ved tiden at sige, okay, nu skal vi nyde livet. Tænk på Lars Larsen, det er kun 73. Og han nåede ikke at nyde livet på samme måde. Det vil jeg ikke risikere. Nej, jeg vil have det hyggeligt, jeg vil have det rart. Og det er derfor, jeg går ind i det tur. Det er også non-profit. Jeg har brugt allerede nu over 60 timer på det. Det er simpelthen fordi, nu vil jeg have det, der jeg brænder for. Og jeg skal nok klare mig det sidste stykke tid. Og det er principielt. De skal ikke lov til at lige af stakkels mennesker. Ja. Og du tjener stadig fornuftigt ved siden af pensionen, havde jeg nær sagt, på din ejendomme, og hvad du selv også har. Ja, jeg tager rundt og underholder lidt til folk, altså, som jeg kalder de tonedøve mennesker, ikke? Og jeg tager rundt og stemmer lidt klaver. Så jamen, jeg går og hygger mig og dyrker 6 timer sport om ugen. Så jeg mangler ikke noget. Det er ikke fodbold, du stadig spiller, er det? Nej, det er badminton. Det er badminton. Ja, 6 timer om ugen. Og du er frisk som 73 år, og det skyldes vel også, at man holder sig i gang, og ikke sidder på en kontorstol hele dagen. Det gør jeg ikke. Nej, jeg er fuld, vi gør hele tiden. Min ejendom er alt, hvad der har murer og tømmer, altså som jeg selv kan klare. Det laver jeg, malerarbejde laver jeg alt og så videre, ikke? Så jeg er altid engageret. Jeg har en 20 meter høj skorsten, den her lige selv fugt om, fra en 28 meter høj bomlift, så jeg går på alt, jeg synes, der er spændende. Du er aldrig bange for at falde ned? Nej, jeg har snor på. Det har været interessant at have derinde, og det er jo imponerende liv, som du har haft. Hvis du sådan kigger lidt ud på seerne, der kan sidde både yngre og ældre seere, og tænke, det er da fantastisk. Hvordan bærer man sig ad? Har du et godt råd til folk derude omkring det her med at følge sin drømme, som jeg formoder, at du har gjort? Hvad skal man gøre for det, og er der noget, man skal være varsom med at passe på med? Tag de udfordringer, der kommer, og giver livet oplevelser, men husk altid at holde fast i dørkarmen. Lav aldrig noget, hvor du ikke kan bunde. Så jeg har aldrig lavet en investering. Jeg har aldrig gjort noget som helst uden tanke at være sikker på, at der er økonomisk baggrund for det. Og så ellers bare arbejde fra morgen til aften. Og sørg for, at der kommer noget ind i dit liv og oplevelser samtidig med. Og hvad med ting, der gik knap så godt? Kigger du nogensinde tilbage på det og tænker, pokker så også er kastet ud det, eller er det bare at kigge fremad? Men det er meget nemt, for jeg lider lidt af her, hvad er det nu, det hedder? Ja, så det gør du ikke. Vi laver der bomber, der selvfølgelig gør det har jeg da også gjort. Men glem det. Altså, du skal kun bruge tid på noget, der er positivt. Hele vejen igennem.
Tak fordi du kom forbi, Ole. Velbekomme. Og held og lykke med jeres sag og din sag, som du styrer på vegne af alle de her mennesker mod D-tur. Vi må se, hvordan det kommer til at gå. Jamen tak skal du have. Og til jer derude vil jeg sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste uge. Welcome to my world. Won't you come on in?